Det er en gård på, vi har cirka 100 hektar, og hvor de 80 er i dyrkning, resten er eng. Og det bliver drevet økologisk, og den har drevet økologisk siden 82, hvor vi flyttede op. Det er en dækket byg, som hedder Imperial, som er fra 1880'erne. Og den har vist sig dels at give en god øl, og så har den også en fantastisk grokraft i marken. Den bliver så høj og bliver næsten stående. Det vil sige, mange af de her gamle kornsorter, som er meget høje, er også bløde strå. Det vil sige, skidtet det vælter, hvis det får lidt for meget gødning, eller lidt for kraftig jord, eller hvis det regner meget, som vi gjorde forrige år. Men den der Imperial har altså en fantastisk vækstkraft, og skyer helt vildt godt mod ukrudt. Der gør historien interessant, og den så ovenkøbet smager rigtig godt og bager rigtig godt. Så har man jo alle tre dele. God historie, god smag, god dyrkning, god bagning. Det kan ikke være bedre. Jamen, D2 Bryghus, det er et tværfagligt samarbejdsprojekt ude på D2. Der har vi jo lige lavet en dejlig øl til jeres projekt, som er lavet på byg ude fra Mørtupgård, som er økologisk. Der har vi så tilsat enzymer for at nedbryde stivelse, og så brugt en belgisk sæsongær for at få lidt mere kraft og smag ind i øllen. Og det, som er hovedessensen herinde, det er, at vi brygger på et helt nyt procesanlæg, hvor vi brygger anderledes, end man normalt gør ude i industrien og de små mikrobryggerier, som er et patenteret system. Yderligere så brygger vi på ren byg, i stedet for malt. Og byg, det er jo, eller malt, det kommer af byg. Og hele den proces, hvor man tager byggen og laver den om til malt, er utrolig energiomkostelig. Det koster utrolig meget vand, energi, og ja, det tager også relativt lang tid og meget CO2. Så ved hjælp af enzym ude for Novozymes, så kan vi faktisk bare tage den rå byg ud fra markerne, tilsætte de enzymer og nedbryde stivelsen indeni. Og derved spare 8% af samlet CO2-udslip inden for ølbrygning og lave en CO2-venlig øl, så at sige.